Vi vil ikke være med til at lege sådan rundt om den varme grød, når så mange mennesker med handicap i virkeligheden overhovedet slet ikke får den hjælp, de har behov for. Velkommen til Lotte Brumann Mølbæk, handicapordfører for SF. I dag skal vi snakke om SF's handicappolitik, og jeg vil bare springe direkte ud i det. Hvorfor skulle man stemme på dig? Man skal stemme på mig, hvis man vil have en stemme, som kæmper for dem, der ikke bare kan selv, som brænder enormt meget for, at alle skal have lige muligheder i det her land. Hvis man vil stemme på en, der faktisk også ved lidt om livet, som selv også har slået sig lidt på livet og også har arbejdet med mennesker med handicap, og i øvrigt også selv har en søn med et handicap, så synes jeg, man skal sætte en stemme på mig. I ønsker i SF en reform på området. En reform betyder jo store forandringer. Hvad vil I forandre? Vi forandrer den måde, som man får hjælp på i dag. Jeg synes, det er et kæmpestort problem, at man i dag ude i kommunerne kan spare penge på den sagsbehandling. Det vil sige, at man så ikke får den hjælp, der er behov for, eller venter med hjælpen, så kan kommunen spare penge. Og det kan vi bare se kommuner gøre. Så vi vil gerne have, at det skal være mennesket først, og det skal handle om, hvad det er for en indsats, man nu engang har brug for, ikke om pengene. Så vi vil gerne have, at visitationen bliver anderledes, og at kommunerne skal tage nogle af de anbefalinger, der kommer fra nogle af de eksperter, der er. Sidste år skrev det sådan her på Facebook. Jeg har en drøm om, når et menneske med fysisk eller psykisk handicap beder om hjælp, så er der et system klar til at tage imod og hjælpe personen videre til et godt liv. Det er jo interessant at høre om dine drømme, Charlotte, men er udsigten så urealistisk, at vi skal kalde det en drøm? Det håber jeg ikke. Den dag, at jeg tænker, at det ikke kan lade sig gøre, så er jeg ikke i politik mere. Så har jeg opgivet håbet. Jeg mener, at de drømme, vi har, de kan faktisk godt blive virkelig. Vi så det på minimumsnormeringer. Det er ikke særlig mange år siden, man tænkte, at det var fuldstændig umuligt at få indført minimumsnormeringer, det vil sige krav om, at der er voksne nok. Det er så stor en ny ting i dansk politik, at det havde vi svært ved at tro på, selvom vi drømte om det. Sådan har jeg det også med det her område. Jeg tror egentlig, at ordet drøm er meget velvalgt, fordi at mennesker med handicap har i årevis gået og ventet på, at det er blevet bedre. Men vi har ikke mærket det. Det skal blive en realitet, for vi kan ikke blive ved med at behandle mennesker med handicap på den måde. Så derfor så synes jeg, at vi skal holde fast i drømmen, at det her det er målet. Jeg tror på, at hvis vi starter med, at man kan få den rigtige hjælp første gang, så tror jeg for det første, at vi kan se på senere sigte, at vi bruger færre penge faktisk på handicapområdet, fordi folk ikke får det dårligere. Men også det her med, at vi får en livskvalitet, så er der mange flere, der også kan komme ud og bidrage mere i samfundet. Det tror jeg bare vil gavne os alle sammen helt vildt. I har været støtteparti i 3 år nu. Har I fået det ud af det, som I kunne tænke jer? Altså, vi er ikke i mål, nej. Altså, og der er også flere ting, som vi har aftalt med hinanden, der skulle leveres på, som vi ikke har fået. Der er blandt andet også børn og unges trivsel generelt set. Det er faktisk kun gået den gale vej. Der er psykiatriplanen, og så er der lige præcis det her også på handicapområdet, som er håbløst forsinket. Det er over et år forsinket, at vi er kommet i gang med det. Så det er vi ikke noget mål med, og det er jeg ikke tilfreds med. Men når der både skal bruges penge på mange penge på psykiatrien, og de andre ting, hvordan skal det så være nok penge til handicapområdet? Jamen, vi ser gerne, at dem, der har mest, bidrager mere. For eksempel, som jeg sagde, med dem, der har de største formuer. Vi har også et forslag i forhold til, at man kan få eller blive beskattet noget mere, når man sælger sine huse. Fordi det vi ser, det er jo, at på grund af boligpriserne, så er der mange mennesker, særligt i de største byer, nogle særlige områder, som har tjent rigtig meget på bare at have et hus. Så kan de sælge huset og stå med store formuer. Det vil vi gerne sætte noget mere skat på. Så på den måde synes vi, at det kan blive lidt mere solidarisk, hvis de bidrager mere ind i den store kasse. Der har været forhandlinger på handicapområdet. Forhandlinger, det betyder jo, at man sætter sig sammen partierne imellem og forhandler. Men I har forladt de forhandlinger. Hvorfor?
Ja, men det har vi, fordi vi synes simpelthen ikke, det er godt nok, det regeringen kommer frem med. Vi har også sagt meget tydeligt til regeringen og til vores socialminister, at vi vil have en reform. Og det betyder, at vi ikke skal bare have sådan nogle små ting, der bare kan hjælpe en lille smule, men ikke ændre noget på det store billede. Og vi vil ikke være med til at lege sådan rundt om den varme grød, når så mange mennesker med handicap i virkeligheden overhovedet slet ikke får den hjælp, de har behov for. SF kræver en reform på området, før vi vil kunne pege på Mette Frederiksen? Det er et svært spørgsmål, for hvad er alternativet? Selvom jeg havde lyst til at sige, ja, vi vil kræve en reform, inden vi peger på dig, så er jeg bare også nervøs for, at vi ikke kan få det, og så vil vi gå over til den blå side, hvor det vil blive endnu værre, hvor vi slet ingen indflydelse vil have. Så vi kommer til at pege på Mette Frederiksen. Mere fordi, at det er den, vi statsministerkandidat af dem, der er stillet op, der kan komme tættest på det, vi gerne vil. Tusind tak, fordi du ville være med her i dag, Charlotte Brumann Mølbæk. Og held og lykke til valget. Tak for det.